Ikke bare næste uge. Kommer der 20 knæk? Kommer der 20 knæk til? Ja. Nej. Ja. Så så vi han. Hvad nu? Det er ikke... Jeg tror, det er godt nok, at vi har fået regn. Men jeg synes bare... Jeg klokken om sådan bare fordi... Jeg ikke kunne komme ud, og jeg kan ikke... Der er nogen, der tramper nemlig stierne over til... Hvad skal vi skal gøre i dag? Jeg skal ned og se, om der er nogen. Gislinger sådan her. Åh ja. Det var lidt før der kommer. Ui. Skal du helt der? Mm. Se på den pind der. Mm.
inden de skulle bygge, så var de ude at se på, hvad undergrunden var her, ikke også? Og så var der billeder på det her, her var mosejord her. Købmandens hus. Det var det, der lå nærmest søen. Sikkert ikke. Nå, men det var godt, vi kom der. Ja.